Skal til mig? Ja, jeg har en overraskelse til dig. Hvad er det? Prøv at se, den prøver at åbne den. Åbne den for at se dig i. Silas, hvad er det? Hvad tror du, der er inde i? Jeg tror, det er en ko. Tror du, der er en ko inde i? Nej, jeg tror se. Jeg tror se det. Det er ikke en ko. Nej. Ja, der var nogle film. Prøv at se det. Hvad er det der på der? En væg. Ja, en film om valer. På en spærbukker. Ja, og prøv lige at se her. Hvad er det? Det er den med heksen. Ja. Heksen. Og hvad er det her? Prøv at se, hvad er det? Det er gris. Men hvad er det her? Hvad er det? En krokodille. Det er en... Krokodille. Det er en drage. En dragdragt. Ja, til mig. Skal jeg få? Er det ikke til mig? Nej. Nå, er det til dig? Ja. Skal jeg tage den på nu? Vil du gerne have den på nu? Ja. Er den ikke flot? Jo. Jeg tror, den ikke falder af. Ja, skynd dig. Kom, hop i. Nu skal jeg finde til en stor kæmpe drage. Ja. Nu skal jeg se, hvordan... Bare du ikke kører varm. Ja, du er ikke varm. Står der og fiser, Silas? Ruttedragen. Den spyrer ild ud af enden i hvert fald. Kom med hænderne. Kom med hænderne. Jeg er en flyvende drag. Hvor er du fin. Er du klar? Så skal du drage hovedet på. Hvor er du sej, Silas. Må vi se? Ja, hvor er du sød. Hvor er du Må jeg se? Kig på mig. Hvor er du sød. Skal vi gå ind og kigge i spejlet? Ja. Hvor er du sød, skat. Ja.